Yes, I'll be back in action. Her ved Halk. Og det er sådan halv bad weather, som I kan se. Sydøsten vel. Jeg har ikke troet på noget som helst, men det var sgu lige nok, der ville have min lille Brandon Blue her. Åh! Den er sgu ikke lille, da. Så de er her selv midt over dag, kan I fange dem. Shadat! Ej, den ryger jeg lige om lidt, jeg kan se, den er krogt yderligt. Op og sat. Jeg har net med. Jeg tror, vi gør det uden net den her gang, fordi it's all about landingshandske. Sådan. Op og sat. Jeg er lige op bag kamera. Åh, shit! Sådan. Jeg tog lige et udløb der. Se, den er helt ude. Den 1,8 eller sådan noget. Nå, skal vi se om det her landingshandske her, det bare fungerer. Sådan. Ja, de kan fås hos Go Fishing, de kan også fås andre steder, men ja, det er frisk fisk da. Kom nu herhen. Fisk. Tykke basse i hvert fald. Og det virker bare der. Hold kæft, man. Den stikker ikke af nogen steder, nogen fisk her. Åh, oh. Det var fordi jeg mistede mit tag i fisk. Kom herhen. Sådan der. And. Fiskeren 56 cm. Ja, det jeg har lidt mærkelige farver og sådan lidt skrammel. Åh, blæ. Åh, shit. Så den har vi ikke behov for tanken. Sådan. Nu blev jeg sat mig godt nok smurt ind i shuttet. Fint shuttet. Boom and I back in action. Back in action. Ah, den fint fisk. Kæmper det i hvert fald godt, det skal jeg lige mene. Kom så. Ja, vandet er jo godt varmt stadigvæk. Sådan. Så var den klar til at svømme. Jamen så kan man lige gøre sådan her.
Ja, men jeg venter tilbage. Kom ind.